Godmorgen. Jeg skal i bad. Jeg er lige stået op. Og ja, gik i festival dag 2. Følg med. Så er jeg færdig. Lige grabbing on things. Og we are on our way. Prøv lige at overrøve, højt vi er op, man. 7. sal of Doom. Så rører jeg nok. Jeg har det rigtig dårligt, okay? Jeg har sovet 7 timer, jeg har det dejligt. Jeg har ikke sovet i et år. Jeg har max sovet en time. Hej, det er mig, det er den på den kanal, er det? Klokken 13 på den kanal, med det vil vi gerne lægge ud. Ja, mig og mig bruger vi har det. Ja. Og det kilder. Det kilder lidt. Alle de rigtige sælger. Det er dejligt. Vi skal have sådan noget mega syg gourmet med sådan 3 stjerner og sådan noget. Nej, 3 retter. Er det 3 retter, vi har? Får vi dessert? Det er mærkt. Det er forret. Ja. Du har også sådan noget. Nå. Mener du det? Ja. Jeg skal holde lidt kæft. Undskyld, mand. Det er bare på mobil, mand. Damer. Er det godt? Ej. Er det godt til? Ej. Ej. Er det godt tæt på? Nej. Ej, hvad? Nej. Nej. Er det rigtigt? Måske? Nej. Nej. Jo. Jo, jo. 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 Ej. Nej. Nej, nej, nej. Ej, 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 ej. Ej, ej, ej. Ej. Ej, det forlader lidt, det der. Jo, jo. Ej. Fuck, du ser sød. Ej. Jo. Det er rigtig nok. Det er rigtig nok sådan noget, men nej, nej. Jeg har smadret, så jeg skulle også skubbe. Nå, nej. Jeg tror faktisk lige, jeg har en gave til dig. Ej, er det ikke ligger dernede? Prøv lige hjælp mig. Den er fucking tung. Den er fucking tung. Er du klar? 3, 2, 1. Øj. Ser du godt ud i dag? Det er i hvert fald godt. Der er bare så lang tid. Shit, mand. Det ser bare fucket ud i 4K. Hvad for noget? Hej. Hej. Du skal stoppe. Hej. Det er for steg, den her. Er der ikke fundet mad nu? Hvordan spørger maden? Kan du fortælle mig det? Nej. Kom nu. Sig det. Nej. Sig det. Gå væk. Sig det nu til mig. Sig det til kameraet og sig det til mig. Jeg har ikke lyst til det. Sig det. Hvordan smager maden? Jeg har ikke lyst til det her i dag. Hold nu kæft. Jeg har ikke lyst til det, mand. Er vi enige? Vi er enige. Altså. Det er rent sex, det der. Ja, det ser godt ud, og jeg spiser jer. Kan du se, hvad det er? Det er jordbærrød. Wow. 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 Wow, det er nye. Wow. Wow. Hvor bro er du wow? Wow. Wow, jeg bare zoomer ind, mand. Ej. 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 Nej. Hvad? Jeg koger bare lige ud. Nej. Ej. Ej. Gør. Ej. Jax, du skal holde din kæft, og jeg siger det kun én gang. Ja, det er fucking dårligt. Og jeg mener det. Husum er høj i dag. Husum, han er sgu homo. Husum, han er sgu homo. Nej. Men vi er lige blevet færdige med at optage en video til Husums kanal. Og der er en god røv. Dadas, men jeg ved ikke helt. Jeg har lige fået en madbillet, og Jonas skal over og lave en interview. Prøv lige at se det her, mand. Det er bare, de sidder bare og råber Husum dernede. Men man skulle tro, det var footet om lidt op. Men jeg skal lige have noget mad, og det skal jeg vente på, Jule han er færdig med. Gøre noget derover i Easy Peasy studiet. Og så skal han have mamse. Jeg tror, jeg skal have noget salat. Det var fucking foder, det jeg fik i går. 10 out of 10. Land fod. Foder, foder. Hvad er Husum? Er det Twitch comeback of... Prøv igen. Er det til mig? Hvad vil du sige? Er det Twitch comeback of Doom? Vi håber. Vi håber. Husum begynder at streame igen. Sådan nogenlunde. Det er fedt. Det er fedt. Jeg har forlænget en gang om ugen til starten, ikke? Jeg tror... Jamen, pisse bare ikke. Tør ikke. Hvad er det, vi laver? Streamer. Det er fordi, Husum har lige fået taget sin streaming-møde om i 2 år. Det skulle true. Det var på tide. Altså, man skal fandme streame nogle gange, tænkte jeg. Og det er nu, det sker. Prøv lige over i det setup her. Prøv lige over i det setup her. Det ser sygt ud på linsen der. 7 mm. Det er nice. Det er lækkert. Så vi sidder bare og koger. Jeg har det fucking... Har du det? Har du det ikke sygt varmt? Jeg har det sygt varmt. Jeg har faktisk tænkt mig lige at komme ud. Hvor skal vi hen, Jolo? Vi skal på KFC! KFC! Chicken strips! Skud til fjallefar!
Nå, der er den der. Ja, ja. Nej, det er bare fordi Fjalle godt kan lide chicken strips, så. Det er faktisk gået lidt hurtigere end det her. Vi lukker med kvarter, mand. Det er 14 minutter. Jeg tror ikke på det! Det er rigtigt! Jeg tror ikke på det! Ej, der var en pind! Shit! Slap af, Naruto! Okay, kom, jeg er fed! Lå, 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 Jeg skal have min motherfucking quarter pounder! Den er indenfor! Prøv at se, hvor skæv den er! Det ser han også i går! Hvad? Hvorfor åbner de ikke der? Har de gået? Hvor er det så? Skal vi ned under? Skal vi ud over? Der er andre indgange. Kan du finde i McDonald's? Full moon tonight. Ja, når vi kommer ind, så kan jeg godt. Hvad med Sunset? Hvornår lukker de? Hvad er der for noget fucking idea med? Hvad er der for noget blot idea? Jeg var bare sammen oppe i Tiv som Casey Neistat. Det gør jeg andre bare ikke. Så jeg finder mig sej. Og hvis du løber, fuck der er long way down, man. I må da ikke være så hurtig, man. Hvad fanden tror jeg det er, man? Ultimate bro og sådan noget. Sådan ser det lukket, man. Er det Mac? Det er Mac. Ja, tjak. Ja, tjak. Ja, tjak. 5 minutter til de lukker. Fytte. Hvor er det? Fytte. Where are you? Han er gået hjem. Det er næsten lukketid, han er gået hjem. Yes. Sådan en McBacon der. Ja. Og en københavnerstang. Ja, det er McBacon. Det er godt. Så skal vi om 89. Yes, sir. Chicken bacon. Nej. Det er rent footy, tænkte vi. Drengerøv. Fairway. Okay guys, jeg tænker, at jeg vil slutte vloggen af nu. Vi har bare siddet nede i lobbyen, bare chillet og sådan noget, så det har været fucking hyggesomt. Men jeg tænker, at vi slutter vloggen af for i dag, og jeg tænker, at det var det, vi havde for GI Festival, for jeg har egentlig ikke noget at vise i morgen. Nu var jeg faktisk ser på de andre YouTubere, så burde jeg egentlig bare smide sådan nogle vlogs her for lands i en stor vlog. Så er der jo ikke nogen AdSense, og de her videoer, de får jo ikke lige så mange fucking visninger, som fucking Julia Kobe Exposed. Tak fordi du så med den her video. Hvis du lide den, smid like, og GI Festival, det har så fandme været en fornøjelse. Det har det sat med. Fået hotel, fået VIP middag i dag. Det var fucking frodigt, det mener jeg. Det ser den i hvert fald, den var bare, den var god. Så i hvert fald, tak til GGI Festival. Gonzo for at invitere mig. Giv nu fucking flinke gutter der. Splay. Gonzo er bedre. Vi ses i min næste video. Hej. Hej, ven. Giv mig en møsser. Giv mig en møsser for nybegynden. Åh, tak.